Corner cushions. Hjørnebeskytteren for babydan beskytter dit barn mod de mange skarpe hjørner, der findes i børnehøjde. Det super smalle design gør det muligt også at montere en hjørnebeskytter på undersiden af bordet. Dette beskytter kravlende børn. Den inderste skal er lavet af hård plast, hvilket gør, at den klæber helt optimalt.